Ja, jeg vil gerne fortælle, hvordan vi i Ballerup i København har indrettet og driver Ordblindeinstituttet. Ordblindeinstituttet er en specialskole, men er en skole, hvor vi laver ting, som man gør alle andre steder også. Vi har også et fodboldhold, og fodboldholdet de har nogle trøjer, hvor der står på, at det er KO at være ordblind. Vi, eleverne havde den oplevelse en af de første gange, de var ude at spille en kamp, at der kom nogen fra modstanderen hen til dem, sådan lidt forsigtigt i pausen, og sagde, det er altså ikke for noget, men jeg skrev det forkert. Så de havde, eller vi havde nået det, vi gerne ville. Denne her planche viser den organisation, som vi har på Ordblindeinstituttet. Det, der er i centrum for det hele, det er vores folkeskoleundervisning. Men vi beskæftiger os også med andre ting, og jeg vil komme nærmere ind på de enkelte områder senere. Vi har udviklingsarbejder. Vi får også udgivet nogle materialer. Vi har supplerende undervisning. Vi holder kurser for folkeskolelærere, som er interesseret i at vide mere om ordblindeundervisning. Vi har rådgivning. Vi har noget, vi kalder observation, og vi laver læseundersøgelser. I vil kunne se, at der er en stjerne ved, eller der er en stjerne ud for nogle af de ydelser, som vi har. Og det dækker over, at det er indtægtsdækket virksomhed, hvor vi simpelthen siger, at denne her ydelse er der nogen, der gerne vil have. Der er ikke nogen, der giver os penge for at lave den, men vi vil godt lave det, så må vi bare tage penge for det. Og det løber altså fint rundt på den måde. Ordblindeinstituttet er en kommunal specialskole. Karl Ove fortalte om den forskellige måde, man kunne organisere specialundervisningen på, og der må vi sige, at nu er vi i det mere specielle, altså fordi det er specialskolen, hvor eleverne modtager al deres undervisning. Der er ca. 80-90 elever, altså antallet varierer fra år til år, og eleverne de kommer fra mestendels fra Københavnsområdet, hvor vi er beliggende, men de kommer faktisk også fra hele Sjælland. Vi har en enkelt elev, som har knap 2 timers transport hver vej til skole. Han har gået på skolen nu, jeg tror efterhånden, at han er på 4. eller 5. år, og han er meget, meget lidt fraværende. Det er meget tankevækkende. Men det er ikke kun den ene elev. Vi har altså ret mange elever, som har en lang transportvej. Det er noget, vi som skole er meget bekymrede over, fordi vi synes, det må være meget hårdt for eleverne at bruge så meget tid. Om morgenen, der skal de jo så umanerligt tidligt op. Og om eftermiddagen betyder det, den transporttid måske, at de ikke kan deltage i de sportsaktiviteter eller fritidsaktiviteter, som de gerne vil med deres kammerater. Men når vi taler med eleverne om det, og når vi taler med hjemmet om det, så får vi det svar, jamen, det tager vi gerne med, fordi det rykker. Og så længe eleven ikke brokker sig over at skulle i skole, så må vi tage det som gode tegn, og det er jo, korrekt. De yngste elever, som vi har på skolen, de går i 3. klasse, og så har vi hele klasserækken op til og med 10. klasse. Vi har både drenge og piger selvfølgelig, og fordelingen den er sådan cirka, at der er 1/3 piger og 2/3 drenge. Så vil nogen spørge, om det er udtryk for at det er sådan, at der er en overrepræsentation af ordblinde drenge, og det kan man ikke bruge de her tal til. Der vil stadigvæk være mange piger, som ikke stikker så meget ud som drengene. De hænger ikke så meget i gardinerne. De er måske flittigere med at få lavet deres hjemmearbejde. Det er nogle klichéer, man har brugt omkring den pigegruppe. Men vi tror altså, at den holder stik et stykke af vejen.
Der er ikke så stor forskel procentvis mellem drenge og piger. De fleste af vores elever, de går i 7. til 10. klasse, og det er også typisk på den måde, at de starter i skolen op omkring 6., 7., 8. klassetrin. Lige netop sidste år i år har vi oplevet en tendens til, at vi har fået flere yngre elever, og det er vi selvfølgelig glade for, at vi får dem tidligt, men ellers er mønstret på den måde, at de fleste kommer ind sent i skoleforløbet. Karl-Ove har fortalt om, at det er en almindelig antagelse, at 3-5% af en befolkning er svært ordblinde. Hvis vi skal karakterisere vores elever i forhold til den gruppe, så må vi sige, at de udgør en lille del af de 3-5%, fordi det er altså de elever, der er meget hårdt ramt. Så de har meget store læsestavevanskeligheder. Men derudover, så oplever vi også, at nogle af vores elever, de har nogle øvrige vanskeligheder. Som udgangspunkt må vi sige, at de er normalt begavede eleverne, der går hos os. Ellers ville det ikke tjene noget formål, for så skulle de have en anden form for undervisning, hvis det ikke var tilfældet. Men hos mange oplever vi tale- og sprogvanskeligheder. Faktisk så udtalt grad, at vi på skolen har en næsten fuldtids talepædagog ansat. En talepædagog, som screener alle de børn, der kommer ind hos os, og de børn, som har brug for decideret taleundervisning, de modtager det så i løbet af parallelt med den skolegang, som de får hos os. Vi oplever børn med hukommelsesproblemer, koncentrationsvanskeligheder, vanskeligheder ved rumretning og sekventielle problemer, altså noget med rækkefølger. Vi oplever også meget, meget udtalt, at eleverne har problemer med deres selvværd. De har været igennem, flere af de elever, der kommer hos os, de har været igennem nogle skoleskift for at se, om det hjælp på deres problemer, om de fik en bedre skolegang ud af det. Så de har måske været igennem 2-3-4 forskellige skoler, før de kommer hos os. Så det er ikke børn, der strutter af selvtillid. Det er det ikke, men kommer jeg ind på lidt mere senere. Nogle har også en udadreagerende adfærd. Der er specifikke vanskeligheder. ADHD, DAM-problematik, ser vi også hos nogen. Problemer med opmærksomhed. Der er elever, der er meget følsomme over for støj, altså lyde, generer dem, så de kan slet ikke koncentrere sig om det, de skal arbejde med. Så der er en række vanskeligheder, som eleverne også kan have. Men det centrale for os, det er altid at sige, at deres primære handicap, det er ordblindhed. Fagligt er elevernes læsestandpunkt på et absolut begyndertrin. Og det vil jo sige, at selvom eleven er kommet ind i 7. klasse eller 8. klasse, så er den formåen, den elev kan, måske svarende til 1. eller 2. klasse. Og det er klart, der ligger en stor pædagogisk udfordring i at finde materialer til en elev, som jo slet ikke har en chance for at læse aldersvarende materiale. Vi ser også ofte, hos mange af vores elever, at de har specifikke regnevanskeligheder. Karl-Ove nævnte begrebet dyskalkuli, og fik også sagt, at det ikke er noget, der er forsket så meget i, så det er ikke noget, vi på den måde ved særlig meget om, men vi kan konstatere, at flere af vores elever har store vanskeligheder. Det er klart, at når eleverne typisk kommer ind på det tidspunkt i deres skolekarriere, så har de allerede haft en skolekarriere forud, hvor de har fået meget specialundervisning, og de er meget nederlagsprægede. I den grad efterhånden ser vi, at flere elever er gået ud af skolen,
De modtager simpelthen slet ikke undervisning, fordi det lykkes bare ikke. Det er negativt det hele. Og ja, så sker det så, at de så bliver henvist til os. Og hvorfor så den specialskole? Jamen det er, som sagt, som jeg var inde på før, at der skal et skift til, når eleverne har lidt så mange nederlag. De har fuldstændig givet op, fordi de tror slet ikke, at de kan noget. Der tror vi, og det viser vores erfaring jo altså også, at det, at de bliver udsat for et miljøskift, det, at de får lov at starte forfra på deres skolegang, det har en meget, meget positiv virkning. Vores primære opgave, det bliver at vende den negative spiral til den positive, hvor eleverne får lyst til at komme i skole, får lyst til at lære noget nyt, og gerne vil gøre de ting, selvom det er svært, men hvor de gerne vil gøre de ting, som de bliver bedt om af deres lærere. Men det betyder også meget for dem, at de pludselig oplever, at de ikke er alene. De er omgivet af elever, der har nøjagtigt det samme handicap. Og det bruger nogle gange udtrykket, når de har gået hos os ind i ganske få uger, så kommer skuldrene lidt ned. Puha, det er ikke kun mig, der har det her problem. Det er jo også noget, som eleverne efterfølgende, når de er gået ud, siger, betyder en del for dem, eller har betydet en del for dem, det at komme hen og opleve, at de ikke var alene i verden med det problem. Der er også brug for med elever, der har så massive læse stavevanskeligheder, at de kan få undervisningen for ordblindhed i alle fag, fordi det er jo ikke kun i dansk, det er i historie, det er i geografi. Når matematikundervisningen, når vi kommer op i 5. klasse, begynder der at komme tekster, sådan så det til sidst er en hel læseopgave for at finde ud af, hvad man egentlig skal med de tal. Så der er brug for ordblinde undervisning i alle fag. Endelig er det meget vigtigt at kunne forberede eleverne på den tid, der kommer efter skolen. Der er i forvejen mange elever, som ikke får taget en ungdomsuddannelse. Og det er jo den værst tænkelige start for vores elever, også for andre elever. Hvis ikke de kommer ud og kommer i gang med et eller andet uddannelsesforløb, det kan være videre skolegang, eller det kan være en faglig uddannelse, men det er meget vigtigt, at de, hvad skal vi sige, ikke dropper ud af undervisningssystemet. Her har vi igen vores elever. 1. september fejrer vi skolens fødselsdag. Det er jo en gammel skole, vi har. Den er, i år blev den 72 år. Og det fejrer vi ved at hvert år, når vejret er til det, ved at tage til stranden i Nordsjælland og have en god og hyggelig dag ud af det. Og som der står, alle er forskellige, men de har én ting til fælles. Lidt om udskolingen, eller lidt mere om udskolingen. Arbejdet med at få eleverne på den rette hylde, eller det rette sted hen efter endt skolegang hos os. Det bruger vi rigtig mange ressourcer på, fordi vi ved, at det er meget vigtigt. Det kan være, at nogle elever, at de kan komme tilbage og afslutte et skoleforløb i en 10. klasse i deres hjemkommune, der hvor de kommer fra. Og så er det jo rigtig fint. Nogle elever, faktisk en del, de kommer på efterskole. Vores elever kommer typisk ikke på ordblinde efterskoler, fordi de når altså fagligt at bevæge sig så langt, at de godt kan gå på en almindelig efterskole, men meget gerne med mulighed for at få niveaudelt undervisning, ikke mindst i dansk, fordi stadigvæk skal de jo kæmpe meget med deres vanskeligheder. En del elever kommer ud i erhvervsuddannelser, og det er så typisk teknisk skole, eller der kan også være tale om andre ungdomsuddannelser. Men sammenfattende kan vi sige, at vi er rigtig, rigtig glade for, at vi ligger markant højere end landsgennemsnittet for vores elever, med hensyn til, at eleverne kommer i gang med noget efter skolegangen. Så vi vil fortsat arbejde meget, eller lægge stor vægt på det udskolingsarbejde. Selve undervisningen, den tager højde for de elever, som
for de vanskeligheder, som eleverne har i de fag, som de beskæftiger sig med. Og det at have en række fag i skolen, det er jo forbundet med det, der er svært. Så det handler altså også meget om at finde frem til elevernes styrkesider, noget af det, de kan få nogle sejre på, og så dyrke det. Men vores mål, det er at give den enkelte elev selvtillid, lyst til at lære og selvværd. Og som vi har nævnt et par gange, forvendt den onde negative spiral til, at eleven gerne vil i skole og gerne vil lære nyt, for på den måde at få den modsatte spiral i gang. Selvfølgelig er målet at lære den enkelte elev at læse og skrive bedst muligt, og give dem så meget input fagligt, som det kan lade sig gøre. Og selvfølgelig for igen motivere dem og gøre dem klar til den verden, der ligger efter skolen. Undervisningen, den følger de planer, de læseplaner, som gælder for alle skoler i landet. Og det vil jo sige, at vores elever, som har, de har flere dansktimer, end andre har, og de er typisk meget bagud i flere fag, når de kommer hos os, de skal simpelthen bare løbe meget stærkt, når det er den almindelige læseplan, der skal følges. Men vi prøver så vidt det nu er muligt, selvfølgelig kan det ikke lade sig gøre fuldt ud, men vi prøver så vidt muligt at lade dem følge de samme mål for undervisningen, som gælder for andre. Så er vi heldige, at vi kan have små elever, for uden det, vi har små klasser. 5-8 elever, det er der jo mange, der siger, det er ren luksus. Men hvis vi ikke kunne have så få elever i klassen, så kunne alle de mål, som vi har nævnt her, så ville vi jo slet ikke have en jordisk chance for at opnå det. Sådan er det. Vi sætter eleverne sammen, så de passer sammen på danskholdene, hvor de går. Men når vi kommer til matematik og engelsk, så har vi gennem en del år gjort det på den måde, at vi har valgt at sige, at her sætter vi altså eleverne sammen efter det niveau, de er på. Sådan så de elever, der klarer sig aldersvarende i matematik for eksempel, jamen der kan jo godt være mange på et hold med en lærer, og så bare køre derudad. Mens de elever, som har meget behov for hjælp, de også bliver sat sammen, fordi så kan vi sætte ekstra ressourcer ind på de hold, hvor de elever er. IT er ikke selvstændig hos os, det er integreret i undervisningen. Karl-Ove vil sige lidt om IT senere. Vi gennemfører afgangsprøver, som alle andre skoler gør, hvor eleverne efter 9. klasse tager afgangsprøve i et eller flere fag. De kan godt få dispensation, så de ikke går op, men vi vil gerne have, at de hvad skal vi sige, lærer at gå til lærer at gå til prøve, mens de er hos os, fordi så har vi en mulighed for at tale med dem om, at de måske ikke får så høj en karakter, men de har prøvet på lige fod med alle andre, og så er de ikke helt fremmed over for det at gå til en prøve senere i livet, fordi det kommer de ud for alle sammen. Vores lærere er læreruddannet, men næsten alle sammen har så det, der hedder en diplomuddannelse oveni, en diplomuddannelse i læsning. Og i alt er der cirka 25 lærere på skolen. Bøgerne tynger. Og Karl-Ove vil sige lidt om IT i undervisningen.